Mit navn er Allan. Jeg er gift med Karina. Vi har 4 fantastiske døtre, og det blogger jeg om på Far til 4 piger. Og vi bor i et dejligt hus uden for København. Morgenmåltid for mig og min familie er et super vigtigt måltid, fordi det er der, vi starter dagen, og det er der, man skal starte op med at få noget energi til at kunne komme ud i skole eller på arbejde. Morgenerne for os er typisk ret hektiske. Vi har ret mange børn, der skal igennem tøjskift og ud af døren og være klar til at komme ud af døren. Og der er knækbrød et rigtig fint morgenmåltid, fordi det går hurtigt, det er nemt, og pigerne kan selv være med til at vælge, hvad de vil have på knækbrødet. Det vigtigste for os, når vi har fri i løbet af efteråret, er egentlig at være sammen som familie og have tid til at kaste sten i vandet, hvis man har lyst til det, plukke blomster, gå rundt og bare kigge og ikke have noget ur på. Efter sådan en fantastisk eftermiddag ude i naturen, så er det vigtigt at have været forberedt og have taget en snackpose med. Og et tæppe, helst, så man kan sidde ude i naturen og nyde snacksene og bare sidde og være sammen som familie og bare nyde øjeblikket. De dage, hvor vi er aktive og er ude og er sammen som familie og har tid til hinanden, det er de dage, som der er vigtige. Det er de dage, som jeg sætter pris på som far.